Jeg har remixet et nummer Sumé. Jeg valgte det nummer, fordi jeg synes, det er fedt. Altså, Sumé, det er jo et fantastisk band, så det er en slags hommage, jeg har lavet til det gamle rockdrenge fra Sumé. Altså, jeg tog det nummer, fordi den havde den der energi, som jeg kunne høre sat sammen med noget andet. Jeg lavede dubstep dengang, og så tænkte jeg, hvordan ville det lyde, hvis vi satte det der to ting sammen?